Hvad så, YouTube? Det sidder en på Seacraft. Med mig. Ja, og browseren er åben. Og mig og vi er vagt herinde, så ja. Den er åbnet i dag, så I må meget gerne komme ind og join den. Ja, men lige Jeg kan tage mit kitty nu. Så jeg skal bare rette rundt. EP'en er i beskrivelsen til serveren, så Magnus, det er sådan her, jeg PvP'er det dagligt, når jeg er vagt. Ja, det er svært at bruge en pind. ja. Men giver det usynligt. XD. Hvorfor har jeg ikke fået min løn endnu? Løn. Vagt. Hvor er løn? Den er der løn. Nej, jeg kan først få den om en halv time. Men men det sker ikke så meget herinde i PT, fordi at serveren lige er åbnet. Men ja. Men I må gerne komme ind og join. I kan også lige få lov til at se Bayer herinde. Så ja, vi har ranks, der har vi dem her. Så jeg vil sige, det er rimelig billigt. Men ja. Så men jeg vil begynde at filme vagtepisoder herindefra. Så ja. Nå, det var derfor den her video. Jeg vil bare lige sige, at der vil komme vagtepisoder ud. Så yes, ses.